How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand og en kvinde taler om designet på firmaets visitkort. Hvilket design besluttede de sig for? Vi har fået nogle nye designmuligheder til visitkortet. Hvilken synes du er bedst? Lad mig se. Jeg synes, firmanavnet burde være større. Okay, en af dem her så. Ja, jeg kan lide dem, fordi firmanavnet er stort og i toppen. En af dem har plads til et billede. Hvad synes du? Jeg synes, det gør teksten en smule for lille. Ja, teksten kan være en smule svær at læse med billedet. Okay, så lad os tage den anden. Hvilket design besluttede de sig for? En mand og en kvinde taler om designet på firmaets visitkort. Hvilket design besluttede de sig for? Vi har fået nogle nye designmuligheder til visitkortet. Hvilken synes du er bedst? Lad mig se. Jeg synes, firmanavnet burde være større. Okay, en af dem her så. Ja, jeg kan lide dem, fordi firmanavnet er stort og i toppen. En af dem har plads til et billede. Hvad synes du? Jeg synes, det gør teksten en smule for lille. Ja, teksten kan være en smule svær at læse med billedet. Okay, så lad os tage den anden. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.